Om et par måneder så ringer det ud til sommerferie i de danske skoler. For mange børn så bliver noget af sommerferien brugt på at dygtiggøre sig endnu mere i håndbold, fodbold eller f.eks. svømning. Men der er også et alternativ til dem, der gerne bare vil have pulsen op. Og det alternativ hedder Pulsskolen, oprindeligt en sommerskole, der blev afviklet under navnet Idrætsskolen i Hillerød. Men fra sidste sommer også et tilbud, der nu kommer ud til de nordjyske børn en uge i skolernes sommerferie. I modsætning til en ren fodbold- eller håndboldskole, hvor der trænes målrettet på teknik og evner, så handler Pulsskolen om at gøre sport og fysisk aktivitet til sjov og leg. Det er lysten, der driver værket. Ja, Jeppe Kurt, det her det er lysten, der driver værket, siger vi. Hvorfor skal unge mennesker vælge at tage på pulsskole i stedet for på fodboldskole eller håndboldskole? Jamen det skal de, fordi at det er den bedste uge i skolens sommerferie. Jeg har selv, fra jeg var 8 år gammel, deltaget i pulsskolen i Hillerød, og sidste år tog vi den til Aalborg. Det vil sige, at det er 19 år i år, og det har været stor succes, så det gør vi igen i år. Men du står her som professionel fodboldspiller også og siger, at man skal ikke sende sine unge aspirerende fodboldspillere eller håndboldspillere på en fodbold- eller håndboldskole i sommerferien. Hvorfor skal man ikke det? Det siger jeg ikke, man ikke skal. Men det jeg siger, det er, at man skal have en god oplevelse. Det handler om, når man er ung, barn, fra 8 til 16 år, som det drejer sig om, det er, at man har nogle hamrende gode oplevelser sammen med sine venner, får rørt sig og får prøvet nogle masse ting. Det er ikke sikkert, at man skal dygtiggøre sig i en tidlig alder. Det kan også være, at man skal finde ud af, hvad man gerne vil. Og det handler om, det er, at der er 8 forskellige sportsgrene på den her pulsskole, som kommer. Og det vil sige, at man kan både finde ud af, hvad man gerne vil, og hvad der er rigtig sjovt. Og det er derfor, vi gør det. Det er, fordi man skal have en god oplevelse med det. Så det er mest vigtigt at få lyst til at bevæge sig? Er det det, der handler om? Det er, eller have det sjovt? Ja, det er vigtigst at have det sjovt. Det er vigtigst at få en god oplevelse. Det er vigtigt at få nye venner. Det vigtigste er måske også, at man finder nye sportsgrene, som man måske aldrig nogensinde har prøvet før, eller kommet i nærheden af før, og som man godt kunne tænke sig bagefter at dyrke endnu mere. Så på den måde, så er det et tilbud til unge mennesker, som vil have den bedste uge i skolens omfærd. Man kan sige, at I også landet godt ned i en tidstrend, fordi det er sådan meget inde i tiden det her med, altså børnene skal også have mere bevægelse i folkeskolen, og man er mere opmærksom på, at det skal være noget, der bliver sjovt og naturligt at bevæge sig. Kan I mærke det også? Er det sådan noget, der gør, at der også er stor søgning, tror du, til jeres tilbud? Måske, ja. Det kan godt være. Altså, jeg kan ikke se sådan en stor forskel på de elever, som har deltaget for 10 år siden, som deltager i dag. Det er det samme tyve. Men vi ved fra forældrene også, at de børn de er rigtig, rigtig trætte og glade, når de kommer hjem. Og sover fra 6 til 8 til dagen efter, og så kommer de afsted igen. Og det er forældrene også glade for, fordi at de bliver aktiveret, mens de måske også skal gå på arbejde osv. Så det er et sted, hvor at man kan få lov til at bruge alt det krudt, man overhovedet vil, og samtidig så kan man grine. Nu har I så haft vokseværk sidste år og flyttet til Aalborg. Er det noget, der sådan skal bredes ud over hele landet, det her, eller hvordan ser du det? Det er ambitionen, det vil vi gerne. Nu har vi kørt i Hillerød, hvor jeg kommer fra, i de her 18 år og 19 år i år, og prøvet så sidste år heroppe, og succes med det, og gøre det igen i år, og så vil vi også godt tænke sig at tage til nogle af de andre byer rundt omkring i Danmark, fordi vi tror på konceptet, og vi tror på de her glade børn. Vi får så meget igen, når vi er derude, og de instruktører, som er med til det, de giver meget, men får også rigtig meget igen, og derfor så er der også mange, der gerne vil gøre det år efter år. Hvis vi sådan, det er så populært at snakke om succeskriterier. Hvad er jeres succeskriterier? Det er de respons, vi får tilbage, når vi har lavet det her. Jeg er selv aktiv forstået på den måde, at når jeg ikke træner, så er jeg med ude og se, hvordan det går osv. Men de her instruktører, der er der, det er jo også dem, der er med til at danne rammen om det. Og mange af de instruktører, de har været med siden de var barn selv. Og i dag er instruktører, og så der er et eller andet med kemi, og der er en kultur, som så går igennem hele det her koncept. Og derfor så gør vi det, fordi vi får så mange gode respons på det bagefter, også for forældre osv. Er det også et succeskriterie netop det her med, at børnene kommer igen år for år? Er det også jeres målestok? Selvfølgelig er det altid dejligt at se børnene igen, men det er, og det er en af succeskriterierne, ja, men det vigtigste er, at de har en rigtig, rigtig god oplevelse, og derfor kommer de også igen. Det bliver det sidste ord her fra dig i denne omgang, og det bliver også det sidste ord fra Sportsministeriet. Det var nemlig alt her fra studiet i denne gang, men vi er snart klar igen.